For en kunde handler det sjældent om de juridiske rammer og vilkår. Det er nærmest sådan et biprodukt i det hele. Selvfølgelig hvis man er inden for compliance, som man kan kalde lovmedholdelighed, så handler det om, at man holder sig inden for rammerne. Men selv det er der jo en forretningsmæssig kontekst for at være i. Og det vil sige, at alt har en pris, og man skal finde den rette balance i forhold til den verden, man som virksomhed befinder sig i. Når det kommer til aftaler, så handler de jo om at nå et endeligt resultat for kunden. Altså kunden skal et eller andet sted hen med den aftale, der nu indgås. Og igen er juraen sekundær. Det handler om de forretningsmæssige muligheder og de risici, som man er nødt til at tage for at nå de muligheder. Hvor meget risiko nogen er villige til at tage i hvilken situation osv. Afhænger helt af den sådan helt konkrete situation, som man er i. Og det skal man have en rådgiver, der kan identificere. Og samtidig kan der også være andre situationer, man er i en tvist, man har et strid eller en uenighed med en part. Der er vores DNA og vores fokus. Det handler om at kunne se mulighederne selv i uenighederne. Det vil sige, det handler ikke bare om at lynhurtigt at gå i retten, men måske kan de uenigheder afdække nogle nye forretningsmuligheder, man kan møde, eller man kan få sammen med den aftalepart, man nu har. Så det vil være det første fokus. Du skal have afdækket den situation, du er i, og vi vil bistå og hjælpe i det omfang, det er relevant, og vi vil lægge opgaverne tilbage til kunden, hvis det er noget, de er nødt til at håndtere selv. Det værste er at have en følelse af, at man ikke har styr på noget, og så ikke gør noget ved det. Så er det bedre at gå til en rådgiver, at gå til en advokat, der rent faktisk forstår området, som man sidder med, og kan komme med en holdning til, okay, hvad er det, der eventuelt mangler, og hvad skal der til for, at man har fuldstændig styr på situationen. Det bliver meget abstrakt.